Filmfædre. Hej og velkommen til dette særafsnit af Filmfædre. Det er bare mig, der er her i dag, fordi Martin han er campingfar. Sådan lidt bag sceneriet info, det er jo, at vi har en... Vi har jo en såkaldt Buzzsprout-konto, hvor vi uploader alle vores afsnit til. Og i den der tilkøber vi x antal timer hver måned. Det er Martin og jeg, vi kunne se. Det var, at vi nåede i hvert fald ikke at få brugt al vores Buzzsprout-taletid. Så jeg spurgte simpelthen Martin, ville det være okay, hvis jeg prøver at optage et eller andet, og han... sagde jo allernådigst i, ja, det må du sgu da godt. Så det prøver vi her. Så bare roligt, det her, det bliver ikke en fast ting. Det er ikke mig, der har plan om at skulle begynde at flyve solo. Det var som sagt bare fordi, at jeg tænkte, det er også synd og skam, hvis den tid, den går tabt. Men velkommen til alle sammen. Mit navn er jo Dennis. Og hvis I synes om det her afsnit eller andre afsnit, så må I jo meget gerne give os en anmeldelse der, hvor I lytter til os hen. Og I må som sagt også rigtig gerne skrive til os. Enten over Facebook eller inde på vores Messenger. Hvis I har nogle spørgsmål eller nogle forslag eller lignende, det er altid velkommen. Og helt ærligt også bare, hvis I har lyst til at sige hej, for det er faktisk smadret fedt, når der er nogen, der lige tager sig tid til det, hvad enten vi kender dig eller ej. Men jeg skulle finde på, hvad pokker kunne jeg lave i sådan et afsnit her. Og nu er jeg jo, som nogen af jer ved, jeg er jo lærer. Så i dag, der skal vi simpelthen lære vores ABC. Så vi går alfabetet igennem. Og i det her alfabet, bag hver bogstav, der gemmer der sig en film. Og det er simpelthen en film, som jeg har på min egen private hylder. Så alle de film, jeg kommer til at nævne nu her, det er forslag til potentielt noget sommerferiefilmkiggeri, hvis du er en person, der nyder den slags. Jeg vil godt stå på mål for alle de her film, som jeg synes i hvert fald, at de alle sammen er gode. Så det har jeg da et eller andet sted en forhåbning om, at du måske også vil synes. Nogle af dem kender du utvivlsomt, og det kan også være, at jeg rammer en enkelt film eller to, som du måske ikke kender. Og i så fald, det var så lidt. Men alfabetet, vi starter med A. Og den film, jeg har valgt, der gemmer sig bag A, er naturligvis Asterix og Kleopatra. Det er min personlige favorit Asterix tegnefilm. Den har alle de bedste sange. Den har blandt andet en forgiftet kagesang. Og så har den selvfølgelig også Åh, jeg er så glad for mad. Jeg synes, den er fedt tegnet. Martin og jeg, vi har jo snakket om Asterix og Obelix indtager Rom. Som jo også er, jeg ved, er manges favorit. Var min favorit, da jeg var knægt. Jeg våger den påstand, at tegnestilen er lidt mere fornem her i Asterix og Kleopatra. Jeg synes stadigvæk, den er møghyggelig. Den handler jo om, at Asterix og Obelix, de bliver shanghajet til at tage til Egypten for at hjælpe. Jeg mener måske, han hedder Digitalis, den her egyptiske arkitekt, med at bygge et fornemt palads. Og han har meget, meget kort tid til det, ellers bliver han kastet for krokodillerne. Men den er vanvittigt sjov. Der er trylledrik med, der er pirater og selvfølgelig krokodiller. En mundskænk, som jeg synes er ualmindelig morsom, og en syngende løve. Det er stadigvæk en fremragende film. Og i særdeleshed en filmfarfilm, fordi den kan du roligt se sammen med dine børn. Så mit A, det er Asterix og Kleopatra. B står i dag for
Borderlands. Jeg snyder lidt, jeg tager ikke The med. The Borderlands har også navnet Final Prayer, men det stemmer ikke med B, så vi tager Borderlands. Det er en found footage, britisk gyser-thriller, okult gyser-thriller. Den handler om den her kirke, der ligger ude på Lars Tyndskids mark i det landlige England, hvor at præsten, som prædiker i den her kirke, han har observeret uforklarlige hændelser, og han mener, at det kan være et tegn for Gud. Så kirken har så valgt at sende en teknisk ekspert og en præst, og så lad os kalde ham en falleret præst, som har set lidt af hvert, sender dem ud til den her kirke for at observere lyd, observere billeder og gennemgå kirken for at se, er det fup, eller er der rent faktisk noget overnaturligt på spil. Og jeg har faktisk ikke lyst til at afsløre en hulens masse mere. Men jeg kan sige, at det er en af mine absolutte favorit found footage film. Jeg synes, formatet passer rigtig, rigtig godt. Jeg elsker det overnaturlige element her, samtidig med, at den har mere end bare et strejf af folk horror. Kæmpe, kæmpe anbefaling. Jeg kender ikke så mange, der har set den, men det er altså en fremragende film. Så mit B, det var Borderlands. C står for Cold in July. Det er en film, dem af jer, der har lyttet til os i tid, I har hørt mig nævne den her mere end én gang. Det er jo den her thriller, der foregår i 80'erne. Den er med Michael C. Hall, Sam Shepard og den fantastiske Don Johnson. Den handler om den her menigmand, som skyder en indbrudstyv i sit hjem selvfølgelig, og bliver pludselig opsøgt af indbrudstyvens far. Indbrudstyven, det siges, han dør, fordi han bliver skudt af Michael C. Hall. Og faren, han er sådan en karriereforbryder, der så dukker op og måske ikke vil have blod i hævn. Og filmen, den udvikler sig derfra, fordi måske så har politiet ikke helt ren mel i posen. Måske er den her indbrudstyv, som Dane, som hovedrollen han hedder, har skudt, måske er han ikke den, de siger, han var. Og filmen, den udvikler sig så voldsomt. Den har så fedt et soundtrack. Den er vanvittigt godt instrueret af Jim Mickle. Og Jim Mickle kender nogen af jer måske også for vampyrfilmen Stakeland, som jeg også synes er rigtig, rigtig fed. Og så stod han faktisk også bag tv-serien om Hap og Leonard, som jeg også varmt anbefaler. Men den har det her Southern Gothic, Texas Noir-stemning. Den er ultra cool. Det er en meget, meget enkel film på mange måder, men den er vanvittig god. Også en kæmpe anbefaling herfra. Det er en af mine absolutte yndlingsfilm. Så se, det var Cold in July. D står for Dead Man's Shoes. Det lyder måske som en lidt komisk titel, men jeg lover jer, at det er det overhovedet ikke. Det er Storbritannien ude på landet. En fremmed kommer til byen, spillet af Paddy Considine. Nogle af jer kender ham måske fra, han var med i den tredje Bourne-film, Bourne Ultimatum, hvor han spiller journalisten, som Bourne skal prøve at redde. Jeg kender ham også især for At the World's End, Edgar Wright-filmen, hvor han er en af hovedrollerne. Men her, der spiller han en rolle ulig en, jeg nogensinde har set før. Han er en militær veteran, og han kommer tilbage til den her by for at hævne sin bror. Der er nogen, der ikke har været gode ved hans bror. Hans bror, han er mentalt udfordret, handicappet. Og der er så sådan en bande, der gør den her lille by usikker.
men Paddy Considine, han har absolut ingen frygt, og han begynder så stille og roligt at tage hævn over de her folk, og det er ganske modbydeligt. Filmen har en ganske, ganske trykket stemning hele vejen igennem. Igen, jeg vil helst ikke fortælle for meget, fordi der er et twist, hist og pist. Men den er så velspillet, den er så vellavet. Det har ikke været en dyr film at lave, så den er egentlig ikke så køn, men den føles til gengæld hamrende ægte. Så mit D, det står for Dead Man's Shoes. Mit E står for Excessive Force. Excessive Force er en Thomas Ian Griffith actionfilm, fordi selvfølgelig skal jeg have en Thomas Ian Griffith actionfilm med. Igen, ikke en kendt film. Det var en, han selv stod bag, producerede og skrevet manuskriptet, og det var filmen, der skulle have bragt ham et skridt eller to op af karrierestigen, og have gjort ham til 90'ernes Steffen Seagal eller Van Damme. Det lykkedes ikke, og det er egentlig lidt ærgerligt, for jeg synes, han er en ganske karismatisk actionhelt. Her i, det er en klassisk historie, han er en no-nonsense cop, der ikke gør tingene efter bogen. Hans makker bliver slået ihjel, politiet er korrupt, og der er modbydelige gangster, og det er noget nær ham mod verden. Han bakkes op af James Earl Jones, Lance Henriksen og Tony Todd, som nogle af jer kender som Candyman. Der er smæk på, instrueret af John Hess, som også instruerede The Watcher, som er en rigtig fornuftig gyser, som jeg godt kunne finde på at snakke om en anden god gang. Men hvis du kan opdrive Excessive Force, så er den altså et kig værd. Det er sådan en klassisk 90-minutters 90'er actionbasker uden nødvendigvis alt for meget på hjerte, udover at jeg vil simpelthen gerne underholde dig, og det gør den. Jeg synes virkelig, at den er god. Så hvis du kan finde den, så er E Excessive Force. Vi fortsætter til F. F står for Flådens Friske Fyre. Den tænker jeg, I kender derude. Det er en af mine absolut favorit danske film. Jeg kan se den igen og igen. Det er også en favorit her i Skive, sammen med mine unger. Vi knuselsker den her film. Vi har jo Dirch Passer, Poul Hagen og Ove Sprogøe i de alt dominerende hovedroller, bakket op af Preben Mart, Karl Stegger, Karl Ottosen, Gita Nørby og så videre. Det er, den er så hyggelig, og den handler om de her tre fiskergutter, som bliver, som skal ind til marinen. De bliver indkaldt, og så samtidig så skal de jo redde deres fiskekutter fra den onde bankdame, fordi de har ikke betalt den af endnu. Fantastiske sange, god humor. Den er så lun, den film. Den er så forbandet lun. Så jamen, jeg kan ikke anbefale den nok. Jeg tænker også, I har set den derude, og hvis det er et tid siden, du har set den, så gør det endelig igen. Den tåler helt sikkert et genkig. Så mit F, det er Flådens Friske Fyre. Mit G. G er Galaxy of Terror. Det er jo sådan en Roger Corman-produceret alien-klon. Den lugter i hvert fald meget derhen af. Den er altså rigtig, rigtig fed. Det er blandt James Cameron, der har lavet production design på den. Den ser forbløffende godt ud, når man tænker på, at den ikke har været så dyr. Roger Corman var jo som sagt kendt for at lave de her meget billige film. Lavbudgetsfilm. Men en gang imellem, så ramte han altså enormt meget plet. Og det synes jeg allerhøjst grad, han gjorde med den her. Den handler jo i al sin enkelhed om et rumskib, som jo lander på en planet, hvor der foregår noget mystisk. Og den er vild. Nu vil jeg jo helst ikke ødelægge noget for dem af jer, der ikke har set den.
men jeg vil i hvert fald sige, at der var en scene, der involverede en barmfager dame og en stor hvid orm, der tog fusen gevaldigt på mig. Skuespillerne er mest sådan nogle that guy skuespillere. Jeg tror, den, vi kan sige, der er mest kendt, i hvert fald i dag, er Robert Englund. Men du ser også folk som Sid Haig og Edward Albert, mener han hedder. Og så er der jo Ray Walson, der spillede Robin Williams' far i Skipper Skræk-filmen. Han er sådan en, du har set et hav af gange. Men den er altså rigtig, rigtig fed. Den har en fed stemning. Nogle lækre effekter. Og så er den ganske, ganske kompromilløs. Jeg kan rigtig, rigtig godt lide den her film. Kæmpe anbefaling herfra. H. H står for The Hustler. Det er jo den her film med Paul Newman. Det er den første film, hvor han spiller Fast Eddie Felsen. Som er det her pool-geni, pool-talent. Der er egentlig ikke forfærdelig meget handling i filmen, forstået som i, at der sker ikke nødvendigvis så meget. Den handler om hans vej potentielt til toppen, hvor han skal spille mod ham her. Jeg mener, han hedder Minnesota Fats, spillet af Jackie Gleason. Og han møder blandt andet George C. Scott, som er sådan en slags promoter, der godt kan se, at han har et kæmpe talent og vil udnytte det. Og Eddie, han får også en kæreste, sit livs udkårende, men de er ikke nødvendigvis gode for hinanden, og de er til gengæld gode til at få hinanden til at gå i hundene. Så det er i meget et karakterdrama, og knap så meget et sportsdrama, men den er så vellavet, og den er så velspillet. Altså, Paul Newman er fantastisk, men for mig så George C. Scott, han er han er modbydelig deri, fordi han er så skrupelløs. Og samtidig så er han så forbandet cool. Så hvis ikke du har set The Hustler, så kan du roligt gøre det. Den er rigtig, rigtig god. I, det er In a Valley of Violence. Det er en cowboyfilm. Det er en western med Ethan Hawke og John Travolta. Det er sådan en lille mellembudgets western. Ethan Hawke, han er den tavse fremmede, der rider ind i en by, hvor han ikke bliver behandlet så ordentligt. Han har en sød lille hund. Den bliver heller ikke behandlet ordentligt. Og så er det jo ellers tid til blodig hævn. Og den her by, den bliver selvfølgelig holdt i et jerngreb af Travolta og Dennis søn, som jo selvfølgelig udnytter deres magt. Det er en klassisk historie, kan man sige, men det var faktisk filmen, der fik mig til at genoverveje Ethan Hawke, som jeg jo, skal jeg jo blankt indrømme, i mange år synes var lidt en flødebold, fordi det, jeg kendte ham for, det var de der Before Sunrise og Before Sunset-film. Og drama, men sådan nogle film, der også kørte lidt på, at han skulle være køn. Jeg havde stirret mig blind på, at måske er han rent faktisk en god skuespiller, og det er han jo. Det er han jo tydeligvis, og det er han ikke mindst i den her. Der er en meget, meget grum scene, hvor han slår en mand ihjel i et badekar, hvor at spyttet bogstaveligt talt står ud af munden på ham, mens han skærer halsen over på den her mand. Og jeg sagde, okay, Hawke, du kan sgu godt være intens. Det var min basis for en solid re-evaluering af Ethan Hawke. Det er en fed lille western, det her. Det bliver jo nok aldrig en klassiker, men bestemt et kig værd. Jeg kan rigtig godt lide den. Så mit I, det var In a Valley of Violence. Mit J, det står for Jaws, og i det her tilfælde Jaws 3. Dødenskab 3, venner. Den næstbedste hajfilm nogensinde. Jeg knus elsker den her film. Objektivt ved jeg jo godt, at der findes bedre hajfilm, og at den her, den måske hænger lidt i bremsen. Men det skal simpelthen ikke stoppe min kærlighed for den her film. Jeg synes, den er så
møg underholdende. Martin og jeg, vi har haft talt om den før. Vi har jo tit joket med det der med, at den danske udgave, det var jo en genmuteret grævling, der var løs i Forbes Sommerland. Men det er jo den her historie om en haj, der er kommet inden for murene i SeaWorld, og folk begynder at dø. Og den her haj, den er voldsom, og den er voldsomt stor. Noget af det, jeg synes, der fungerer så godt ved den, udover at jeg rigtig godt kan lide den setting. Jeg kan godt lide tanken om, at den er sluppet løs herinde i det her aflukket område, og raserer det, og skaber skræk og ødelæggelse. Film har Dennis Quaid, som ikke er specielt stolt af den, men det synes jeg, han har lavet meget værre film. Men så har den et one-two punch med Louis Gossett Jr., som spiller Calvin Bouchard, som er direktøren for SeaWorld. Og den mand, han var jo bare så hamrende charmerende. Altså, så nem at holde af og gøre enhver film bedre. Og hans BFF i den her film bliver spillet af Simon McCorkindale, der spiller eventyren og fotografen Philip Fitzroyce. Og han er den her larger-than-life karakter, der ikke er bange for noget som helst, og beslutter sig for at først at ville slå hegn ihjel, og senere hen og at ville fange den. Men han har den her britiske charme. Han er så overlegen, men jeg knuse elsker ham. Han er den her films udgave af Robert Shaw, altså Quint, bare uden at være helt så grov og helt så, ja, helt ærlig, maskulin. Men han gør filmen meget, meget bedre. Så ham og Gossett Jr., jeg synes virkelig, de er et fedt makkerpar. Jeg kan vildt godt lide den her film, på trods af alle dens fejl og mangler. Så det var Jaws 3. Så vi nåede til K. K står for Kill List. Kill List er igen en britisk thriller. Den handler om et par lejesoldater, lejemordere, som får en mission, hvor de skal slå nogen ihjel rundt omkring i England. Især vores hovedperson, han har det ikke godt. Han har oplevet noget, der har traumatiseret ham. Og hans ægteskab virker til at være i frit fald. Han har meget, meget svært ved at være. Og så samtidig med, at han skal løse den her mission, som der er noget mystisk omkring det. Folk, han arbejder for, er mystiske. Han skal bogstaveligt talt underskrive i blodet, at han vil gennemføre den her mission, altså de her drab. Og der sker noget sært, når han slår de her folk ihjel. Det er, at de bliver ved med at sige tak. Og igen, jeg vil ikke afsløre for meget, fordi at den tager nogle højre- og venstresving, den her film, som i hvert fald for mig var ganske, ganske uventet. Og det vil jeg simpelthen ikke snyde jer for. Den har strejf af det her folkhorror, som vi også talte om med The Borderlands, samtidig med, at vi har sådan nogle klassiske lejemordertræk, som vi har set fra andre film. Den har looket i den her film. Den ser meget, meget ægte ud. Altså, det hele, det ser gråt og trist ud. Den er rigtig fed. Jeg vil godt være helt ærlig at sige, første gang, jeg så den, var jeg meget forvirret og helt ærligt skuffet, fordi jeg troede, jeg skulle se en standard thriller i bund og grund. Men den har noget mere på hjerte. Så den krævede i hvert fald, det kan være, at du er klogere end mig, det er du jo nok, men den krævede et par kig, før at jeg ligesom begyndte at se, okay, det her, det er faktisk noget ganske, ganske særligt. Så hvis du har tålmodighed til det, så prøv at give Kill List et kig eller to, hvis ikke du har set den før, for den er faktisk rigtig, rigtig fed. Fed historie, vanvittigt godt skuespil, og en slutning, som
Altså, bare det, at jeg sidder og taler om det nu, er et ordentligt los lige i maven. Mit K, det var Kill List. L. L står for Lost Highway. Martin og jeg, vi havde jo fornøjelsen af for nogle måneder siden at holde et oplæg omkring Dune. Nej, undskyld, ja, det kunne vi, men hvad hedder det, omkring David Lynch? Jo, fordi jeg sad lige og tænkte på David Lynch's Dune. Omkring David Lynch i forbindelse med, at vi skulle se Wild at Heart. Og op til i forberedelsesstadiet af det, der har anskaffet jeg mig nogle David Lynch-film, jeg ikke har set før. Og en af dem, det var så Lost Highway, som jeg kun havde set en bid af en gang i Tidernes Morgen på DRTV. Nu har jeg så set det hele af den, og det er en vild, vild oplevelse. I bund og grund, så handler den om Bill Pullman, som er en jazz-saxofonist, hvis liv stille og roligt begynder at blive prikket til af nogle ydre kræfter. Ikke, altså det her, det er David Lynch, når han er allermest David Lynch. Fordi hvis du forventer og leder efter et meget stringent narrativ, altså en helt fast rød tråd, A, B, C, færdig, så kommer du til at lede forgæves. Men filmen har nogle visuelle og auditive elementer, som er noget af det vildeste, jeg nogensinde har set og hørt. Der er især en figur med i filmen, spillet af Robert Blake, som bare er så vanvittigt uhyggelig. Han er så han slår ikke nogen ihjel. Han truer for så vidt ikke nogen, men han er bare så sindssygt uhyggelig. Filmen, den er så mørk og dyster og kaster en masse spørgsmål op i luften, og det er faktisk op til dig at gribe den. Noget af det, mig og Martin og jeg, vi kom frem til i forhold til David Lynch, det er, at måske så skal vi jo ikke altid, i hans tilfælde ofte, men vi skal ikke altid lede efter en klar fortælling. Altså noget af det, han virkelig går op i, det er den følelse, du bliver efterladt med. Jeg kan selvfølgelig kun tale om, hvad følelse jeg blev efterladt med, efter at have set Lost Highway. Jeg var skræmt. Jeg var spændt. Jeg var naturligvis også forvirret. Men jeg kunne godt mærke, at jeg havde lige observeret noget ganske, ganske særligt. Så derfor er mit L, det er Lost Highway. Det er en rigtig fed film, som går ind og piller ved noget indeni, som er... den føles ikke som nogen film, jeg har set hverken før eller siden. M står for Malone. Malone er en actionfilm med Burt Reynolds og Cliff Robertson. Den handler om en tidligere hemmelig agent, skråstreg lejemorder, Malone, som kvitter sit CIA-lejemorderjob. Og tager ud til en lille by, hvor hans Ford Mustang den er gået i stå, så den skal repareres derude. Og i den her lille by, så oplever han så, at der er noget på færde, der ikke er okay. Der er en rig mand, der har byen i sin hule hånd, og som egentlig er i gang med at lægge op til at skulle lave et oprør på amerikansk jord. Og Malone ender så med at stå i vejen for ham. Det er ikke Burt Reynolds' bedste film. Det betyder bestemt ikke, at den ikke er god, ellers så vil jeg ikke nævne den. Det, jeg rigtig godt kan lide ved den, det er, at jeg mener, den er fra 87. At den er fra det her tidspunkt, hvor at Burt Reynolds han laver en masse af de her ud at køre med de skøre film. Stroke og Ace. De her lidt lettere film. Det her, det er en meget, meget alvorlig actionfilm. Der er selvfølgelig nogle one-liners og lidt at grine af deri, men i bund og grund, så spiller han Malone som død
hamrende alvorlig. Og det klæder ham faktisk. Der er især en scene på en bro, hvor sådan en klassisk that guy skuespiller lægger op til at vil give Malone nogle tæsk. Men han ender altså med at få smadret sin trommehinder og sine testikler af en utrolig alvorlig Burt Reynolds. Og kære venner, jeg kan lide det. Den er bestemt et kig værd, hvis du kan finde den. Jeg måtte opsnuse min fra Tyskland, men det kan være, at du kan finde den et sted, der er tættere på, eller online et sted. Men mit M, det er Malone. Vi er nået til N. N, det er Night Flyer. Night Flyer er en gyser med Miguel Ferrer. Den er baseret på en Stephen King-historie. Og den handler om den her tabloid-journalist, sådan en sladderblads-journalist, Richard Dees, som er fuldstændig skrupelløs. Et gedigen, dumt svin, som er villig til at tage billeder af døde babyer, hvis det betyder, at han kan fastholde sin position på bladet, han arbejder for, og at han kan lave en god historie. For eksempel på et tidspunkt, så er han ude at tage billeder på en kirkegård, hvor at han også står og sparker til de her gravsten og sådan noget, for at få det til at se mere forhutlet ud. Altså, han har bare ingen samvittighed. Det, der gør filmen her rigtig fed, ud over Miguel Ferrer, spiller ham vanvittigt godt. Han havde jo den her fantastiske stemme. Og hvis I ikke lige kan huske, hvem Miguel Ferrer er, det er jo Bob Morton fra Robocop. Han er blevet sat på en sag, en historie omkring en mystisk mand, der flyver fra den ene lille lufthavn efter den anden i et kulsort fly, og lander, begår nogle mord og flyver så væk. Richard Dees, han er så også pilot, så han prøver at følge efter ham som en blodhund, og det udvikler sig så selvfølgelig mere og mere, og det bliver sådan katten efter musen historie. Den er ganske, ganske blodig, ender i et ret vildt klimaks. Jeg kan pisse godt lide den. Den er bedre, end den har nogen ret til at være. Mange, jeg kender, der har set den, synes ikke, at den er specielt god, og det kan jeg godt forstå, for så vidt. Jeg synes, den er vildt fed, fordi at det i bund og grund er en skrupelløs mand, der er på jagt efter et vampyr-lignende væsen. Og han er jo selv sådan en vampyr, der så bare suger på folks følelser og penge i stedet for. Jeg synes, den fungerer helt vildt godt. Den er heller ikke særlig lang, og den har tydeligvis ikke været så dyr, men jeg synes virkelig, at den kan noget. Så mit N, det var Night Flyer. O står for Oculus. Oculus er en gyser-thriller, instrueret af Mike Flanagan, som I jo måske kender for The Haunting of Hill House, og hvad hed den anden? Hed den Bly Manor og Midnight Mass. Han instruerede Dr. Sleep også, og Ouija 2, men han er virkelig den her up-and-coming gyser-instruktør. For mine penge er Oculus noget nær det bedste, han har lavet, selvom jeg også er vanvittigt glad for Hill House og Midnight Mass. Det er altså også kvalitetsfjernsyn. Men Oculus handler om et søskende par, som skal prøve at uskadeliggøre et spejl. Og det lyder jo lidt tåbeligt, men det er, jeg garanterer venner, at det er meget, meget federe, end jeg får det til at lyde. Da de var børn, og det får vi også lov til at se i filmen, flytter de ind i det her hus, hvor at det her spejl, det kommer med. Og det her spejl, det påvirker folkene i huset på forskellige måder. Det besætter næsten folk. Og spejlet har en eller anden magt over, at det kan kontrollere rum og tid.
Det kan give dig hallucinationer, og det kan gøre dig skør. Og det, jeg elsker, igen, det med jer, der har lyttet til os i et stykke tid, I ved jo godt, jeg elsker, når ting de bliver Lovecraftian. Og det påstår jeg, at det her gør, fordi der er en eller anden mystisk kraft i det her spejl, som vi ikke kan forstå. Og helt ærligt, som vi heller ikke nødvendigvis får forklaret. Så det er det her mystiske udefra, som laver, det spreder død og ødelæggelse, og vi ved ikke hvorfor. Hvad er det, du vil have ud af det, dit lortespejl? Men den er så effektiv, den her film. Den er så effektiv. Igen, jeg vil ikke fortælle meget mere, fordi hvis du ikke har set den, tag endelig at se den. Super velspillet, vanvittigt godt instrueret. Og igen, hvis man godt kan lide de der Lovecraftian elementer, så er der altså noget kød på knoglen her, og den aske af. Så mit O, det var Oculus. P står for Prime Cut. Og Prime Cut, det er sådan en... nu er jeg i tvivl om, det er en 70'er, det tror jeg, det er. En 70'er action thriller med Lee Marvin, som spiller en gangster, og Gene Hackman, som ligeledes er en gangster i... Forskellen er bare, at Lee Marvin holder til i Chicago, og Gene Hackman holder til i Kansas, tror jeg. Og Lee Marvin er der egentlig for at inddrive nogle penge fra Gene Hackmans gangster. Men samtidig så finder han så ud af, at Hackman, som jo er skurken, er fuldstændig skrupelløs. Hackman har blandt andet et slagteri, der er navnet Prime Cut, hvor hans fjender de ryger simpelthen i pølsemaskinen. Filmen starter faktisk med, at Lee Marvins chef, gangsterboss, får tilsendt en af sine tidligere mænd, der var blevet sendt ned for at indkassere de her penge, som Hackman skylder. Han er blevet sendt tilbage til Chicago i pølseform. Det er en ganske, ganske kompromisløs film. Marvin og Hackman, de spiller skide godt over for hinanden. Men I ved også godt, jeg er jo bit af en gal Hackman. Og det her, det er altså rigtig, rigtig godt. Men han er et gedigen dumt svin. Han har også... det er så ulækkert. Han har en stald fuld af små piger, som han sælger til prostitution. Og så, altså, det er så grumt. Hvor en af pigerne bliver spillet af en ganske ung Sissy Spacek. Men det er en vildt fed sådan 70'er krimi-thriller. Kæmpe anbefaling herfra. Så mit P, det var Prime Cut. Q, der havde jeg ikke så meget vælge mellem venner, så det bliver til Quickly Down Under. Det er jo Tom Selleck og Alan Rickman. Cowboy-filmen, der foregår i Australien, den handler jo om den her revolvermand, som jeg godt nok bruger en rifle, Quickly, som bliver hyret af en britisk rancher, spillet af Alan Rickman. Han er taget hele vejen til Australien, fordi han skal hjælpe Rickman med at holde styr på sin farm. Det, han bare ikke lige var blevet fortalt på forhånd, Quickly, det var, at det han skal, det er, at han skal plukke aboriginals, altså de her indfødte australier, og det vil han jo selvfølgelig ikke være med til. Så Quickly, altså Tom Selleck og Alan Rickman, de kommer på kant, og det ender i et ganske, ganske fantastisk opgør. Noget af det, der gør den her film rigtig, rigtig fed, det er, at Selleks karakter, Quickly, han er udstyret med sådan en Sharps-riffel, som sådan en utrolig kraftig langdistance-riffel, som han jo er umanerligt god til at bruge. Så han nakker en masse folk på uhyre lang afstand, og de bliver bare blæst i smadret. Og det er nødt til at sige, det fungerer vanvittigt godt. Så Quickly Down Under, den er faktisk forbløffende barsk, selvom at den virker let en stor del af tiden. Men der er især en scene, og jeg vil ikke sige, hvad det er, men du opdager det, når du ser det, som virkelig, virkelig rammer mig lige i mellemgulvet. Men det er en god film. Det er en rigtig god film. Så Q var Quickly Down Under. Vi er nået til R. Vi bliver i Australien, fordi R, det er Razorback. Razorback er en Russell Mulcahy, ham der instruerede Highlander og Highlander 2.
Russell Mulcahy-film. Jeg tror, det var hans første spillefilm. Den er visuelt enormt smuk. Man kan godt mærke, at han var musikvideoinstruktør også. Den handler i al sin enkelhed om et kæmpestort vortesvin, sådan en racerback, der løber løbsk ud i den australske ødemark, og det her svin er så kæmpestort og blodtørstigt, at filmen starter med, at der er en mand, hvis barnebarn bliver slået ihjel af det her vortesvin, og alle folk tror selvfølgelig, det er ham, der har gjort det. Og så sværger han jo blodig hævn over den her racerback. Samtidig med, at der er en journalist, en amerikansk journalist, der er taget til Australien for, hun skal lave en reportage, og hun forsvinder. Og så selve hovedpersonen i filmen bliver mystisk nok hendes kæreste, der tager til Australien for at finde ud af, hvad der er sket med hende. Det ville jo have oplagt, at det var ham her, den knarvorne bedstefar, der har svoret blod i hævn, der blev hovedpersonen, men mit gæt er, at for at appellere til et amerikansk publikum, så er de valgt at sige, at vi skal altså have en amerikaner i forgrunden. Det er en fed film. Den er ret vild. Det er jo sådan en lidt et Jaws knock-off, altså en efterligningsfilm, hvor at så i stedet for en haj, så har vi en stor gal gris. Det lyder dummere, end det er. Den er faktisk rigtig fed, og det jeg er nødt til at sige, det er et ganske intimiderende pattedyr, vi har med at gøre her, den her Razorback. Så igen, hvis du kan skaffe den, så er den altså bestemt et kig værd. Man kan godt se, at Russell Mulcahy, han var en instruktør, man skulle holde øje med, som har et super godt øje for nogle fantastiske billeder. Så mit er, det er Razorback. Vi er nået til S. S står for The Substitute. Det er på den på dansk, der hedder Vikaren, og det er ikke film med Paprika Steen, vi taler om. Det er selvfølgelig den med Tom Berenger og William Forsythe og Ernie Hudson. Den handler jo om den her lejesoldat, Shale, som er kæreste med en lærer, som arbejder på sådan en Los Angeles skole, mener jeg, det er. Hvor at det ikke nødvendigvis er Guds bedste børn, der bor. Altså, kriminaliteten er høj, volden er endnu højere. Og hun får faktisk brækket sit ben. Hun bliver angrebet eller overfaldet. Og han vil finde ud af, hvem der står bag det. Så han får forfalsket nogle papirer. Og så begynder han at arbejde på skolen som vikar. Og det er jo den her fantastiske historie om, at han har a particular set of skills. Den er forbløffende god. Den tager sig selv ganske alvorligt, samtidig med, at den har en vis mængde glimt i øjet. Og det lykkedes selvfølgelig Tom Berenger at få ryddet op på den her skole, samtidig med, at han også får lært de her unge mennesker noget, og de finder ud af, okay, det kan faktisk godt være fedt at gå i skole, og Berenger, han er jo en mand, der er villig til at kæmpe for dem, samtidig med, at han ikke vil finde sig i alt for meget nonsens. Det er sådan en fed 90'er action-basker. Sådan en klassiker på VHS, man så nede i den lokale videoudlejningsbiks. Så jeg synes stadigvæk, at den er vildt underholdende og vildt fed. Og Berenger, vi savner dig sgu, Tom Berenger, fordi du er sgu god, og det var du også dengang. Du skulle have været en større stjerne, sgu nu. Godt. T har jeg snydt lidt, fordi at jeg har jo egentlig ikke taget The med i for eksempel The Borderlands og The Hustler, men det gør jeg nu, fordi jeg havde lyst til at snakke om filmen The Next Three Days. Og The Next Three Days, det er en Paul Haggis thriller. Paul Haggis var ham, der, jeg tror måske endda, han vandt en Oscar for Crash. Det her er efter min mening hans bedste film. Den er med Russell Crowe i den alt dominerende hovedrolle. Den handler i bund og grund om, at hans kone bliver anholdt og dømt for et mord. Og
det lyder som optakten til sådan et klassisk retssalsdrama, hvor han skal ud og finde beviser og sådan noget. Men hun bliver faktisk dømt, og der er ikke noget at gøre. Og hun kan ikke overleve i fængsel. Hun siger også til ham, jeg kommer til at slå mig selv ihjel. Så han begynder at lave en plan for at befri hende fra spjældet. Og den er drønspændende, den her film. Den er faktisk rigtig, rigtig spændende. Det er jo sådan en film, den kom ud, og så blev den glemt lige så hurtigt, og jeg kan bare ikke forstå det. Den er virkelig god. Det er sådan en af de der klassiske film, du kan finde til en 10'er nede i læsehæste og sådan noget, fordi at der var ikke en kæft, der gad at have den, og jeg ved simpelthen ikke, hvorfor. Jeg synes, den er så velkomponeret. Den er så godt skruet sammen. Har en fed lille cameo til Liam Neeson, som spiller en karriereforbryder, der skal give ham nogle tips og tricks. Men selve plottet og slutningen, hvor det bliver igen sådan noget katten efter musen, hvem snyder hvem, jeg køber det. Jeg køber det fuldstændig. Og Russell Crowe, han spiller sgu godt i rolle. Og igen, han er jo ikke en mand med particular set of skills. Han spiller jo bare en lærer og en mand, der elsker sin søn og sin kone, og vil gøre alt for at befri hende. En genistreg, filmen den gør, det er, at de har hyret Brian Dennehy til at spille Russell Crowes far. Og det er nødt til at sige, det er godt set. Dennehy har ikke meget at lave i den her film. Men altså, han stjæler selvfølgelig alle scener, han er med i. Han har næsten ingen replikker. Men han har en gerning, han gør til sidst, hvor man sådan lidt, okay, der fik du mig, Brian Dennehy. Men mit T er The Next Three Days. U står for Unstoppable. Det er en af de sidste, hvis ikke den sidste, Tony Scott instruerede film. Den er med Chris Pine og Denzel Washington, og den handler i bund og grund om et tog, der er løbet løbsk. Og det er selvfølgelig hvis det her tog ikke bliver stoppet, så er der utallige ofre og vanvittigt meget ødelæggelse. Klassisk film, kan man sige, en klassisk historie, vanvittigt godt sat sammen. Altså Tony Scott, han forstod saftsus med nogen og lave en actionfilm og kombinere actionelementerne med nogle rigtig, rigtig fede billeder. Pingpongen mellem Chris Pine og Denzel Washington er skidegod. Og det tog mig faktisk mange, mange, mange år, før jeg fik taget mig sammen til at se den. Fordi jeg synes, det lød røvkedeligt. Og det lød som noget, jeg har set før. Og det er muligvis noget, man har set før, men det er edderbroderme ikke ueffent. Jeg synes virkelig, den er fed. Når man tænker på slutningen af Tony Scotts karriere, hvor det blev mere og mere musikvideoagtigt og mere og mere eksperimenterende, der synes jeg, at den her, den har stadigvæk nogle af de her virkemidler, som han blev så glad for, med virkelig at pumpe noget farve i billederne og klippeteknikken. Den blev godt nok lige skruet op til 11, eller klippehastigheden hedder det jo. Men den virkede stadigvæk mere som et skridt tilbage til den lidt yngre Tony Scott før. Altså, for mig så sådan en film, sådan den, han lavede, der hed Domino. Det var der, hvor jeg synes, der gik han sgu over og give ind. Der bliver det lidt for flashy og havde for lidt substans. Det her, det er sådan en klassisk maskulin actionfilm, og det var sgu en fed en at slutte af på for hans vedkommende. Så mit U, det er Unstoppable. Mit V står for Virus. Virus er en film, jeg har talt om før, som jeg tror Martin ikke har set endnu. Virus er jo den her sci-fi gyser med Jamie Lee Curtis og the late great Donald Sutherland. De er en flok, der arbejder på sådan et skib, hvor at de finder forladte fartøjer og så slæber dem i land og sælger dem for penge. Og de kommer så forbi det her store russiske det her militærfartøj,
som jo til sydlandet er forladt, men det viser sig, at der er de her store paraboler på, at der er en eller anden bevidsthed for rummet, der spreder sig gennem elektriciteten, der er ombord på det her skib, og som jo bruger mennesker som reservedele til at lave cyborgs, er det vel, altså robotter. Det er, igen, objektivt er det ikke en god film. Jeg synes, den er herlig. Jamie Lee Curtis taler om det, som om det er en af de dårligste film, hun nogensinde har været med i. Jeg kan ikke forstå, hvorfor. Jeg synes den er rigtig, rigtig underholdende. Den er instrueret af en mand, som også er vant til at lave effekter, og det kan man dæmme godt mærke. Der er masser af lækre, praktiske effekter af de her forskellige robotter og sådan noget, og det er... jeg bliver ved med at bruge det her underholdende. Jeg har det skide godt i selskab med Virus. Det er en film, jeg vil sammenligne lidt med sådan noget som Anaconda. Altså, at hvis du kan slå hjernen lidt fra, og så bare nyde det skuespillet, som ikke nødvendigvis er Oscar-værdigt, men læner tilbage, og så bare blive underholdt i de der 90 minutter af noget, der er vidunderligt tåbeligt, jamen så kunne Virus godt være noget for dig. Så mit V, det er Virus. W, det søde bogstav, som ofte bliver glemt i det danske alfabet. Men ikke her hos filmfædre. W, det er The Wraith. Og The Wraith, det er en 80'er hævn-actionfilm med Charlie Sheen, Nick Cassavetes og Sherilyn Fenn. Sherilyn Fenn, som flere af os, vi måske nok blev lidt forlibt i, da vi så hende i Twin Peaks. Den handler om den her unge mand, Charlie Sheen, der kommer til byen. Og jeg kan godt høre, at det var jeg faktisk ikke klar over, før jeg begyndte at tale højt om det, men den her by bliver holdt i et jerngreb af nogle forbrydertyper, og det er i hvert fald tredje gang, jeg siger det nu. Men det er åbenbart et tema, jeg er underbevidst og enormt glad for. Nick Cassavetes, han er en bad guy. Han har slået en fyr ihjel. Nick Cassavetes, han er super glad for at køre om kap, og han tvinger folk til at køre om kap mod ham af sådan nogle bjergveje, og de kører for pink slips, som altså betyder registreringsbeviset til bilen, og han snyder selvfølgelig af helvede til, og han har så en flok unge mænd, der arbejder for sig, der er som også er nogle bad guys. En af dem bliver spillet af Clint Howard. I ved, ham der, Ron Howards bror, der ser sådan lidt særlig ud. Men Charlie Sheen, han kommer så til byen, og ham og Sherilyn Fenn, de bliver lidt glade for hinanden, og det er Nick Cassavetes ikke så glad for, fordi han er faktisk han er forelsket i Sherilyn Fenn og vil have hende for sig selv. Men samtidig så er der så en mystisk skikkelse, der også kommer til byen, der kører i en sådan en hyperbil, en rigtig, rigtig fed prototypebil. Og personen går klædt i læder og har en motorcykelmaske for, og har verdens største pumpgun, og begynder at sprede blod i hævn. Det kan jeg jo så også konstatere. Det er også en ting, jeg har sagt mere end en gang i det her afsnit, men sådan er det. Så det er den her klassiske hævnfilm, lidt i stil med sådan noget som Pale Rider. Det var ikke Pale Rider, men jeg mener, den anden med Clint Eastwood. Hvad fanden er den hedder? En fremmed uden navn. Det er... Den hedder High Plains Drifter. Der kom det til mig. High Plains Drifter, hvor at Clint Eastwood, han også kommer til... Der er en sheriff, der består eller han kommer til byen. Og begynder så at rydde op i dem, der gjorde sheriffen ondt. The Wraith var en film, jeg faktisk først lærte at kende som voksen. Jeg havde aldrig spottet den før, men den er rigtig fed. Så hvis du har chancen for at opdrive den, så se endelig The Wraith. X, der havde jeg simpelthen ikke meget at tage af, så jeg var nødt til at tage X-Men First Class.
det er en af mine favorit X-Men-film. Da jeg så den, så var jeg sådan et, okay, hold da kæft, kan superheltefilm se sådan her ud? Jeg elskede 70'er-settingen. Jeg elskede, at den var så 70'er-cool. Casting af James McAvoy og Michael Fassbender, synes jeg var enormt inspireret. De spiller sindssygt godt sammen. Og jeg er lidt ærgerlig over egentlig, at de blev ved med... Den der ko, den blev malket lidt for meget, fordi måske havde det været bedre med en one and done, men det ved jeg godt, at det gør man jo ikke. Især ikke, når man laver tegneseriefilm. Og jeg synes, de var så vanvittigt gode sammen i den her, og det blev faktisk aldrig lige så godt igen i de andre X-Men-film, hvor de medvirkede i. Jeg synes, den var 70'er cool, og det købte jeg fuldstændig. Så mit X, det er X-Men First Class. Y står for Your Next. Your Next, instrueret af Adam Wingard, som også instruerede den fantastiske The Guest. Your Next er en af de her film, hvor en familie er i et hus lidt ude i ødemarken, og så bliver de belejret. Det er det, man på amerikansk kalder en siege-film. Da folk, de begynder pludselig at dø til højre og venstre. Og vi ved ikke hvorfor, men den her familie begynder simpelthen at falde som fluer. Det, de her forbrydere så bare ikke har taget højde for, det er, at vores kvindelige hovedrolle, hendes far var sådan en prepper-type, så hun er simpelthen blevet trænet i overlevelses teknikker, og hun er fandme en hård banan. Hun er så cool. Hun er så cool, og det, jeg synes, det er så fedt ved filmen, det er, at ganske hurtigt, så går den fra at være en gyser til at være den mest kulsorte komedie, du kan forestille dig. Nogle af måderne, folk de dør på, er så over the top. Der er bogstaveligt talt en person, der får en blender i hovedet, Og det er så overdrevet, at du kan ikke lade være med at bare sidde og klukke lidt af grin. Det er så voldsomt, og det er så groft. Hold kæft, hvor er det godt. Så mit Y, det er Your Next. Z står for Zulu. Zulu er den her britiske, episke krigsfilm, som jo er med en meget, meget ung Michael Caine, der spiller en britisk officer. De er på den her forpost, som pludselig bliver angrebet af 1000 Zulu-krigere. Og de er bare den her håndfuld britiske soldater, der så skal holde stand mod de her Zulu-krigere. Det er sådan en meget, meget klassisk film, kan man sige. Har action-elementer, har drama-elementer, rigtig, rigtig, rigtig godt skruet sammen. Jeg købte den, fordi jeg manglede den i min Michael Caine-samling, og jeg kendte til den, men jeg havde egentlig ikke vidste ikke særlig meget om den, men havde heller ikke de store forventninger, men jeg var rigtig, rigtig godt underholdt. Noget af det, der især er fedt, nu er jeg jo kæmpe Michael Caine-fan, det ved jeg jo godt, men noget af det, jeg synes især, der var fedt, det var jo, at Michael Caine i den film starter med at være sådan en rigtig højrøvet idiot. Men så i løbet af den her film, så har han faktisk en story arc, hvor han finder ud af, okay, der findes faktisk andet i den her verden, end at være en snob. En meget, meget tilfredsstillende film. Så hvis du aldrig har set Zulu, og du har en 2-3 timer at gøre med, så kunne du sagtens bruge din tid værre end Zulu. Det får det til at lyde, som om jeg ikke synes, den er særlig god, og jeg bare ikke havde så mange film med set. Det er en delvis sandhed. Jeg har ikke særlig mange film, der starter med set, men jeg synes faktisk, den er god. Nu er jeg nødt til at snyde, mine kære venner, fordi at jeg har simpelthen ikke en eneste film, der starter med æ. Ikke så vidt, jeg ved. Rigtig mange af mine filmtitler, de står jo på engelsk, så det kan da godt være, at en af dem har en dansk titel med æ. Men jeg kunne ikke lige i kampens hede finde en, så jeg har snydt. Så mit æ, det står for ædelsten. Og her vil jeg gerne have lov til at fremhæve The Jewel of the Nile.
Martin og jeg, vi har talt flere gange om Romancing the Stone, nu går den vilde skattejagt, og af de to film, så er det klart den bedste. Men i bund og grund synes jeg, der bliver talt for lidt om Louis Teague's fantastiske efterfølger. Altså Jagten på Niens Juvel. Den er brandhyggelig. Jeg så den her for et par måneder siden, efter ikke at have set den i flere år. Når man tænker på, at det var en film, Kathleen Turner blev presset til at skulle medvirke i, så gør hun et forbløffende godt stykke arbejde. Jeg synes stadig, kemien mellem hende og Michael Douglas er fantastisk. Altså, de virker, som om de har en fest. Danny DeVito, altid sjov. Hun spiller jo... Kathleen Turner spiller jo Joan Wilder, den her forfatter af de her lidt trashy Daniel Steele-agtige bøger. De her kærlighedsromaner, man bliver hyret til at skal skrive en biografi om Omar Khalifa, som er den her afrikanske diktator i bund og grund, som skal indsættes som enehersker i det her land. Og han har måske ikke helt ren mel i posen, og Michael Douglas tager så til Afrika for at redde hende. Og prøv at høre, den er sgu hyggelig, venner. Den er bare drøn hyggelig. Den er altså stadigvæk et kig værd. Så hvis du ikke har set Jagten på Niens Juvel et stykke tid, gør det endelig. Og man kan sagtens se den uden at have set Nu går den vilde skattejagt. Vi er nået til Ø. Ø, kære venner, står for Øje for Øje. Original titel The Outlaw Josie Wales. Clint Eastwood instrueret og med ham i den alt dominerende hovedrolle. Det er en rigtig fed western. Forbløffende lang, men tiden flyver afsted. Og han er jo den her tidligere soldat, Josie Wales, der nægter at overgive sig til nordstaterne og bliver så jagtet skrupelløst af de her Redlegs soldater, som også slog hans familie ihjel. Og det her, det er Eastwood, når han er allermest cool. Han har et stort ar i ansigtet. Han har en seksløber i hver hånd. Han er den hurtigste mand med en revolver. Og han har de fedeste one-liners. Den er altså rigtig, rigtig god, den her film. Og det igen, jeg synes, man kan undre sig over, at der ikke bliver talt mere om den. Tit, når vi snakker om Clint Eastwood westerns, så snakker vi jo rigtig meget om De Nådesløse, når det er en Clint Eastwood-instrueret western, og med rette, fordi det er saftsusme også en god film, og med noget på hjerte. Vi taler om Sergio Leone, Dollars-trilogien, og det kan jeg også godt forstå. Men hvorfor den her bliver sådan lidt glemt, det forstår jeg ikke, fordi jeg vil jo mene, at den er fuldt ud på højde med eksempelvis Unforgiven, altså De Nådesløse. Så giv den endelig et kig. Den har en af mine absolutte yndlingskarakterskuespillere, John Vernon, i en birolle også. Men altså, den er sjov, smækfuld af action. Så Outlaw Josie Wales, Øje for Øje, var mit ø. Så er vi nået til rosinen i pølseenden. Og jeg har sgu været nødt til at snyde igen, venner. For jeg har heller ikke nogen film, der starter med Å, så vidt jeg ved. Så mit Å, det står for Åsted. Altså ligesom et gerningssted. Og jeg har valgt The Stepfather. The Stepfather var en af de allerførste film, jeg snakkede om i vores introafsnit, mener jeg, at det var en farfilm. Enten det, eller også så var den på min måske-liste, men den har Terry O'Quinn i den alt dominerende hovedrolle. Han spiller, altså filmen, den starter så vildt, at han står sådan og gør sig i stand og går så gennem et hus, hvor folk de bare ligger døde på gulvet, og der er blod. Og, altså, der er sket noget, der er så voldsomt der. Og han går bare fløjtende afsted. Og det næste, vi ser, er så, at han er i en ny by. Han har skiftet udseende. Og han er i et forhold med en dame og dennes datter. Og det, der er så vildt i den her film, fordi han er jo tydeligvis flintrende psykopat. Og altså, han har nogle problemer.
men jeg holder med ham. Jeg ønsker så meget for ham, at det lykkes at få den her familie til at fungere. Han har sandsynligvis i sit hoved nogle tanker om, hvordan den perfekte familie skal fungere. Og Terry O'Quinn, han spiller så vanvittigt godt, og så samtidig så lurer det i baghovedet på os, at vi ved jo godt, hvad han har gjort før. Og hans familieidyl her, den begynder også lige så stille at krakelere, indtil vi selvfølgelig kommer til tidspunktet, hvor at filmen knækker for Terry O'Quinn, og han er nødt til at i gåseøjne og starte forfra, altså lige afslutte den her familie. Det er altså en rigtig god film. På overfladen kan den godt ligne sådan en klassisk slasherfilm, men den er meget mere end det. Ikke et ondt ord om slasherfilm. Dem må du rigtig, rigtig godt synes er fantastiske. Jeg kan også sagtens synes, at de er underholdende, men jeg våger at påstå, at den her, den har lige lidt mere at byde på. Vanvittig velinstrueret. Og så igen, altså O'Quinns skuespilpræstation her er jamen helt ærligt, den er decideret Oscar-værdig. Det er virkelig en god film. Hvis du ikke har set Stepfather, jeg tænker selvfølgelig ikke på remaket, som kom for ja, et år 10 eller 15 år siden, som jeg ikke har hørt gode ting om. Men den her, den er altså for mig så er det en tidsløs klassiker. En tidløs klassiker. Så giv den endelig et kig. Men kære venner, det var lige lidt over en time, hvor vi fik lært vores ABC. Det var nogle forslag til, hvad du kunne bruge noget af din sommerferie på at kigge på, hvis at der var en enkelt film eller to, der kunne friste. I er selvfølgelig velkommen til at skrive til os, hvis I har nogle andre forslag til, hvad der kunne være dejlig sommerkikning. Men I skal have tak, fordi I lyttede med. Jeg er ked af, at Martin ikke lige kunne være her. I må lige nøjes med mig, men jeg lover, at Martin og jeg, vi vender frygteligt tilbage om en uges tid. Det er jo som sagt, fordi Martin han lige er campingfar i de her dage. Men jeg håber, at vi lyttes ved en anden god gang. Og indtil da, så må I simpelthen have det helt og aldeles fantastisk. God sommer herfra. Hej.